Thomas Nørgaard, du bliver til et nederlag mod Hobro i dag. Hvad går galt i dag? Ej, det meste går galt. Det er en dårlig præstation. Dårlig første halvleg og også en dårlig anden halvleg. Jeg tror, der er nogen, der prøver at sige, at anden halvleg var bedre end første, men det er sgu ikke den oplevelse, jeg står med. Jeg mærker desværre allerede lidt tidligt. Altså, planen for det, vi gerne ville, det var faktisk, at vi gerne ville ned bag ved Hobros baks. Vi ville gerne på en bane, vi jo godt ved, på grund af årstiden er lidt svært at spille på, være lidt mindre ambitiøse i vores første fase. Det er også der, vi spiller med to på top, og vil gerne derud. Og alligevel sender vi de første 10 minutter med at ligge og spille inden foran vores eget felt, og lykkes slet ikke med det, vi egentlig gerne ville. Altså ikke lykkes. Hvad er det så som hold, man gerne vil se af reaktion nu? Den næste tid? Jamen, i dag prøver vi jo at dykke dybt ned i værktøjskassen. Vi skifter hurtigt i første halvleg over og spiller med Emilio inde centralt, så vi får den 10'er, vi ved, vi plejer at have. Og vi spiller så med Jeppe ude på siden. Men vi ved jo også godt, at Jeppe som udgangspunkt på den lange bane ikke er en løsning på en kantspiller. Så i anden halvleg ender vi også med at gå over og spille 3-5-2, hvor vi har de to store drenge oppe på top og får Gustav lidt ind bagved. Men altså, i dag er en af de dage, nu har jeg været i fodboldverdenen i 30 år og i forskellige roller, og det er en af de dage, hvor det ikke er sjovt at stå i det, fordi man føler, man slår en blød pude. Og når jeg har det sådan, så har spillerne det endnu værre, så jeg føler selvfølgelig med dem. Men nu og her, det er også det, jeg siger efter kampen, så har vi jo alle sammen et valg at træffe. Vi kan hoppe op i redningsbåden, og så kan vi pege på alle dem, som vi ikke synes, der gør det godt nok. Eller også kan vi forhåbentlig alle sammen stå tilbage og lige kigge lidt indad, og så have en fornemmelse af, at det, vi gjorde i dag, var ikke godt nok. Det kan der så være en masse forklaringer på, men der var nogle elementære ting. Der var noget som aggressiviteten i det, vi gør. Der var noget vores lederskab i tingene, både ung som gammel. Der var hele vores udtryk og vores evne til at holde fast i vores plan, den var ikke god nok. Og så taber man fodboldkamp, og det gør man også i dag, hvilket ærger mig, fordi jeg tror, at både vi selv, men også folk omkring, havde en idé om, at det var her, hvor vi måske kunne have brudt den stime, vi er inde i. Så for at bryde den stime, hvad der skal arbejdes med den næste uge frem mod Sønderjyske? Ej, men altså, det er klart, nu får vi selvfølgelig en træningsuge, og det sagde, tror jeg også, jeg sagde for et par uger siden, at det bekommer os vel. Altså 3 kampe på 8 dage med vores trup og med den nuværende forfatning, vi har, både numerisk, men også lidt på skader med mere, så er det klart, så er det svært. Altså det er det jo ikke et spørgsmål om, jeg blev spurgt lige før, om strukturen til gode ser os. Altså, ja, hvis det er fordi, at man når frem til maj måned, før det er det rigtigt bliver afgjort, jamen så gør den da. Men det man også bare skal huske på, det er lige nu og her, altså havde strukturen været anderledes, så er det stadig Lyngbys virkelighed. Det er stadigvæk, at der er nogle unge spillere, som der kommer ind, både fordi vi gerne vil bringe dem frem, men også fordi, at lige nu og her, så er der ikke andre. Og det skal vi selvfølgelig hjælpe os selv med, og det kommer på træningsbanen, det kommer med tid. Men det for dem, der vurderer os, og dem, der er omkring os, så er det klart, så kan man ikke andet end at blive tålmodig, og der er det vores vigtigste dyd, specielt også i staben, at holde fast i tålmodigheden, fordi vi ved udmærket godt, hvad det er for nogle betingelser, der er, og dem arbejder vi benhårdt ud fra.